Udsendelse har vi en række bud på, hvad fridagene kan bruges til. Børnekulturdagen i Odense er et samarbejde mellem en række foreninger og institutioner i Odense og er en børnekulturuge, som slutter på Brands Klædefabrik, og det er åbent for alle børn, både i Odense og også for resten af Fyn. Vi regner med, at der kommer imellem 3.000 og 4.000 børn i løbet af ugen og især til det store afslutningsarrangement på Brands Klædefabrik. Der er teater, musik og film og værksteder i ugens løb rundt omkring. Og så trækker man lige, uden der er nogen, der opdager, trækker man knuden af, og det er meget svært. Og så kan man altså have en tryllekuffert ved siden af. Og tryllepulver. Jo. Her, der er tryllepulver der bagved. Tryllepulver på. Og så hænger de tre snore sammen. Det kan I også lære. Når du sådan går og ødelægger alle mine tryllestave, så må du låne den her sted indenfor. Så tager du den her tryllestave. Jo. Det var en mærkelig tryllestave. Du kan putte den i igen, kan du ikke? Ja. Alt det børnene har lært i værkstederne her i ugens løb, det bliver vist på magasinet på søndag mellem 11 og 16. Og der vil også være forestillinger med professionelle teaterforestillinger, musik, koncerter, udstillinger og film, og som rammer om en hyggelig familiedag. Det er på søndag, man i magasinet på Brands Klædefabrik mellem klokken 11 og 16 kan se de kommende cirkusstjerner, gøjlere og taskenspillere i selskab med professionelle kunstnere. Hvis du er lige så hurtig som racerbilen her, så kan du endnu nå at være med i konkurrencen med radiostyrede biler på den 36 kvadratmeter store racerbane. Er du mellem 8 og 14 år, og tør du køre stærkt, så mød op i Tarp Center i morgen kl. 13. Her kan du møde medlemmer af Odense Klubben Tor Mini Race, der vil fortælle dig, hvordan du skal styre de små hurtige racerbiler. Og fredag kl. 17 kan du så se, hvordan de professionelle fra Tor Mini Race selv kører i en klubkonkurrence. Den sidste runde køres i morgen mellem 13 og 17, og der er finale lørdag 10-12. Fra hurtigt kørende racerbiler i Tarp Center til Mozarts Jupiterkoncert på det fynske musikkonservatorium. Dirigent Axel Velaios leder orkestret på Musikkonservatoriet, hvor der udover Mozart også spilles værker af Benson og Haydn. Koncerten starter søndag kl. 15. 100. Og nu er muligheden der for at få den hjem på sine egne hylder, og det endda til en uhørt lav pris. Bogense Bibliotek
har gået hylderne igennem og sælger ud af deres overflod for 5 kroner kiloet. Har I prøvet det før? Ja, vi prøvede det i oktober måned, og der havde vi mægtig succes med det. Og fik ca. 13.000 kroner ind på det. Alle de mange penge, som vi får ind, hvad skal I bruge dem til? Ja, dem skal vi jo så bruge til at forskønne børnebiblioteket. Og som I selv kan se, så er det jo ikke af storhed, at vi vil gøre lidt for børnebiblioteket. Det er faktisk ret kedeligt. Hvad kan børnene forvente sig? Ja, der kommer nogle friske farver og en anden reolopstilling. Og så vil vi prøve også med lidt belysning. Se, for at anskueliggøre, hvad bøger vejer og hvad de koster, så til 5 kroner kiloet, så har vi så prøvet, eller vil prøve at lægge Søren Kierkegaard på vægten. Og det er jo tung og vægtig litteratur. Og de samlede værker, som vi har her til 14 bind, de vejer 8,5 kilo. Det bliver 42,5. Og skulle der nu være en, der når at løbe med skakbøgerne, inden du får fingre i dem, så fortvivl ikke. Den ædle sort-hvide sport kan studeres i fornemste stil på Tårnøs Hotel i Kerteminde i weekenden. Byens skakklub fylder 10 år og fejrer fødselsdagen med en stor international turnering. Og som et specielt publikumsvenligt træk, er der opstillet en skærm i tv-stuen, hvor kampene vises og følges op af ekspertkommentarer og analyser. Hvis han går dit, så slår han dig. Og der må han slå med damen igen. Jamen så hænger det. Nej, det gør den ikke, fordi der springer han på. Ja, det er tabt direkte. Ja, altså Bronstein, han sagde i sin tid, man burde gå i teateret og se skak hver søndag eftermiddag. Og i går, der var det også det, altså her, det var det eneste sted, der var godt teater med dramatik i går. Det er helt sikkert. Det var helt vidunderligt. Folk var op på tæerne hele eftermiddagen. Og dengang, at det så blev remis, selvom Kurt stod til gevinst, så lød det om bagfra blandt tilskuerne. Åh! Og det gør man jo ellers ikke til en skakturnering, vel? Og de var så skuffede alle sammen. Det fynske publikum lever med i den lokale helt, stormesteren Kurt Hansens, kamp for at blive superstormester. Og hans muligheder er stadig gode. Kan han samle bare 6 point i løbet af de 10 dage turneringen varer, er triumfen hjemme. Hvis du vil opleve Kurt Hansen live, så mød op på Tårnøs Hotel i Kerteminde. Der flyttes brikker fredag og lørdag mellem 12.30 og 18.30. Man kan vel kalde det et fejltræk, når der hvert år ved denne tid ligger et antal kontoudtog på skrivebordet og fortæller, at man i forskellige pengeinstitutter har småbeløb stående, som for længst er glemt. Hver for sig ingenting, men sammenlagt alligevel en sum, som er værd at regne med. Kroner 1, kroner 2, kroner 3, kroner 4, kroner 5, kroner 6, kroner 7, kroner 8, kroner 9. Han talt på bank og spring og sanset ingen andre ting. Og han talt igen og igen og igen og så sig sky omkring. Ja. Hvad kan jeg gøre med det der? Lad os se, hvad du har. Det er ganske enkelt døde konti, som du har i andre pengeinstitutter. Det er konti, som du ikke har brugt i mange år, og derfor står de på en opsamlingskonto i de pengeinstitutter. Jeg vil foreslå, at vi flytter dem over på din konto her hos os. Hvad? Jeg skal ikke rejse efter det. Overhovedet ikke. Det klarer vi ganske enkelt ved at sende en overførselsanmodning til de pengeinstitutter, og så sender de pengene til os. Det er jo penge, som jeg ikke har tænkt på, at jeg havde stående. Kan de placeres bedre? Det kunne du da godt. Vi kunne for eksempel sætte dem ind på en millionærkonto, og så kunne det jo være, du var heldig. Men måske skulle man også satse lidt på den hurtige gevinst med blomster til den, man holder af, og så lidt levende musik.
tallerkner, hvis jeg drev af sved. Nu vil jeg aldrig mere skråle tallerkenvaskeren nu. B Street Boogie Band spiller på Bodegaen i Svendborg fredag og lørdag kl. 22. Du sparker i maven. I Hårby er det snart sidste chance for at deltage i konkurrencen om at føde et barn den 10. november. Men tilsyneladende er folkene fra Hårby ikke længere helt så optaget af konkurrencen, og i stedet står der teater på programmet. I byen kan man opleve en atmosfære af sydhavsøer og palmer, og i teatersalen er det glade toner og varme kroppe, der præger billedet. Men er der alligevel ikke en sammenhæng mellem børnekonkurrencen og teaterstykket? Jeg må nok indrømme, at den der børnekonkurrence er kommet til senere. Det har ikke været noget, vi har kendt til, inden at vi lavede et stykke her. Men det kan da være, det kan hjælpe på det, hvis folk kommer herned og får lidt varme fornemmelser. Ikke? Så kan det jo være, at vi kan være med til at skabe noget liv i kommunen om 10-15 år. Musicalen kan fremkalde varme fornemmelser. Ja, det kan du selv undersøge. Forestillingen spiller i Hårby lørdag kl. 19.30 og søndag kl. 14. Stedet her er også mest kendt for sit amatørteater, men på lørdag er Nyborg Vold skueplads for de jysk-fynske mesterskaber i crossløb. Nummer 2 ved sidste weekends DM, Stig Nørgaard fra Aarhus 1900, er favorit til sejren hos seniorerne, mens den lokale Ole Stovgaard har gode chancer i gruppen for de 15-16-årige. Hvor gode er dine chancer på lørdag, Ole? Ja, jeg håber i hvert fald på, at jeg kan få en medalje. Det gør du? Ja. Hvordan kan det være, at du løber crossløb og ikke løber indendørs eller på en atletikbane? Det er fordi, at crossløb, det synes jeg, det er meget mere afvekslende. For eksempel på en bane, der kun går det kun rundt og rundt, jo. Det bliver lidt kendeligt, ikke? Okay, men du må videre. Vi løber. Ja. På lørdag starter Ole Stovgaard sammen med 180 andre løbere fra Exercerpladsen i Nyborg. Det første startskud går kl. 13. Hvis de har en god idé til weekendtilbud, så skriv til TV2 Fyn, Ramsager 10, 5700 Svendborg. Mærk kuverten weekendtilbud og send den i god tid. Gerne 3 uger før. I aftes havde vi telefonstorm her på TV2 Fyn. Mange seere ringede til programmet Det er for galt. Men desværre så måtte mange ringe forgæves, for vi kunne ikke nå at tale med alle.
Har de derfor en historie, som de gerne vil have frem, ja, så er de velkommen til at ringe til os i dagtimerne. På mandag sidder journalisterne klar til at tale med dem. Og så er vi fremme ved vejrudsigten.